Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en energidriktest med den her Bella's Blend. Jeg har smagt den før, Jonas har smagt den før, og Jonas har en smagstest for at smage den. Den er i beskrivelsen, men Salim har ikke smagt den før. Nu skal vi smage den. Duften. Jeg kan ikke lide den. Kan du ikke lide den? Det er så meget. Hvordan kan du ikke lide den her? Den har sådan en... Hvad? Fuck! Hvad nu? Hvad? Den er sindssyg den her. Jeg kan lide den! Kan du lide den? Ja! Den smager, det er godt i starten. Det er sådan, det er med monster nogle gange. Nogle gange smager det ikke godt i starten. Selv for mig smager det godt i starten. Det ligner de der smager som de der... De der slik, man får i munden, og så begynder det at springe. Nå, hvad er det der? Jeg kan ikke lyst til, hvad det hedder, men jeg ved, hvad du mener. Bobleslik? Ja, det der hvor du har det i munden, så springer det. Ja. Ja. Kan det være. Åh, den er god. Ej, hvor har jeg så den her. Den er sindssyg, den der. Ja, ja. Så nu kan jeg godt lide den. Ah, ja, ja. Jeg tror, det er den bedste monster, jeg har nogensinde smagt. Åh! Oh! Bedre end af sol? Ja. Bedre end af sol. Jeg sagde det jo. Den er rigtig god. Så hvor mange stjerner vil jeg give den her fra 1 til 6? 20. 1 til 6? Ja, jeg vil give. Ja, Jonas, jeg giver den 19. 20. 50. 50. Jeg giver mig ret 50. Så bare det der. Jeg vil sige tak fordi I så med. Nu har vi smagt den igen, og nu er det på video. Vi ses altså. Hej. Ses.